Hvis nu du er sådan en, der synes, at det er rigtig sjovt at give din lokale klimaaktivist en lynhurtig hjerneblødning, så er den her bil det perfekte redskab til det. Vi sidder i en Mercedes E-klasse 300 DE dieselhybrid. Så kan man næsten høre blodkarrene springe. Og selvom det lyder som en lidt løjerlig mestits, så giver det jo meget god mening. Fordi diesel er ikke så slemt som sit rygte. Det har en noget bedre rækkevidde end benzin. Og sammen med en elmotor, jamen så får man faktisk et køretøj, som ikke alene performer godt, men som også holder en rigtig, rigtig fornuftig brændstoføkonomi. Vi når selvfølgelig aldrig op på de 60 km, som den er opgivet til, men det er jo bare sådan noget rent regneteknisk. Men realiteten er, at vi ligger på sådan et sted imellem 18 og 20 km per liter. Og det er sådan set ret fornuftigt, navnlig når man tager højde for, at vi altså triller rundt i en rimelig stor bil med rigtig god plads og på den gode side af 300 hestekræfter. Jeg kan ikke huske at have kørt rundt med 300 hestekræfter i den her størrelse nogensinde og været op og kys 20 km på et liter benzin. Diesel. Men I ved, hvad jeg mener. E300DE fås med en kampagnepris på 634.000 kroner. Det er sådan set ikke vanvittigt meget for en bil af den her kaliber og med så mange hyper under hjelmen. Og så gør det jo bare endnu bedre, at man kan rive kollegerne på direktørgangen i næsen, at man er ham, der kører rundt i den klimavenlige Mercedes. Så det er win-win.